Denne model fra Grisport har Active Pro solsystem, 6 komponenter, som giver dig en helt unik komfort. Overdelen er lavet af GRI-R tekstil, som er lukket og holder skidt og snavs ude, samtidig med, at der er lufthuller, der giver en god åndbarhed, så skoen føles som en sandal. En let sidenæse, som tåler knælæggende arbejde, og boa-lukning, som gør, at skoen er let at komme ind og ud af, og sikrer, at den spænder ens på dine fødder.